forbindelse med programmets jubilæum har vi valgt at forkæle jer seere med en special edition udgave af Kender du typen. Det er nemlig dig, som ser, der skal gætte ugens kendispar. Og jeg, som din vært, ved heller ikke, hvem der er tale om. De eneste oplysninger, vi har fået, er en adresse og nogle personlige oplysninger. Jeg ved, at parret er bosiddende i Randersområdet, og det er nærmere betegnet en forstad til Randers, der hedder Hornbæk. Hornbæk skulle være Jyllands svar på Hellerup. Og vores kendispar består af et dobbelt direktørpar. Kvinden er 32 år. Hun har 2 børn. Hun er direktør for en større randersiansk restaurant. Hun er utrolig engageret i håndbold. Og så elsker hun numre. Hun ynder også at spille om penge. Vores herre er en mand på 40 år. Han har 3 børn. Han er direktør for et af Nordeuropas største grafiske virksomheder. Han er forhenværende topspiller inden for randersiansk basketball. Og han elsker også numre, så det kunne ligne en fælles hobby. Jeg ved også, at parret sætter utrolig stor pris på god mad og dyr vin. Så lad os finde den her pragtfulde direktørvilla i det her eksklusive boligområde. Velkommen til Kender du typen. Vi sætter jagten ind. Til kendisparets hus her i Hornbæk, og ja, lad os gå ind og kigge på det. Ja, det første indtryk. Det er hygge. Disse her lave rum, de emmer simpelthen af hygge og rar atmosfære. Og ja, selvfølgelig er der havudsigt. Det er jo fantastisk. Hvor er det smukt. Og selvfølgelig et tv, ikke bare et virksomheds tv, men et fladskærms tv. Det absolut nyeste. Lad os bevæge os længere ind i den her eksklusive verden. Som I ved, så sætter husets herre kæmpe stor pris på lækre, dyre kvalitetsvin. Så lad os tage et kig på husets vinkælder. Vi er nu nået frem til husets vinkælder, og lad os se, hvad den har at byde på. Det ser ud som om, at vinen er lagt på hylden, og det kan da være til fordel for en ny og sundere livsstil. Jeg synes, vi skal gå videre herfra. Sted. Lige til at tænde op i til en
Cadillac Dinner. Super kvalitet. Fedt, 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 fedt. Og nu træder vi ind i husets køkken. Og det vi kan se her, det er et dansk designkøkken i den ypperste, ypperste, ypperste kvalitet. Jeg vil vise jer en detalje her. Prøv at se her, hvad der er. Hvad var der? Nå. I ved jo, at parret i huset elsker god mad. De er meget interesseret i sport, og vinen er lagt på hylden. Så lad os se, hvad der gemmer sig her bag låget til køleskabet. Ja, det kan jo være svært at kombinere karriere og madlavning. Men jeg synes, at vi skal hoppe videre til et nyt skab og se, om vi har held med os her. Sluk, sluk. For fanden, værste måde. Hellerup, min bare røv. Vi bevæger os nu op i husets overetage. Og der skulle være gjort nogle ting klar herinde på skænken, som fortæller os lidt om vores kendispar. Og vi ligger ud med herren i huset. Herren i huset holder meget af at rejse verden tynd. Han er lidt af en globetrotter. Og det er specielt vinterrejser, han holder meget af. Og som vi kan se her, er der et bredt udsnit af de rejser, han er på gennem tiden. Hvis vi går lidt tæt på her, så kan vi se, der står herren og fisker. Og hvis vi går herover og kigger, der sidder han og slapper lidt af på terrassen. Og der sidder han så og slapper lidt af ved stranden, og der ligger han ned. Så yes, han giver en gas. Så går vi videre til fruen i huset. Der er lagt noget frem her til os. Hvad kan det være? Det var sgu... Hvad fanden er det? Så har vi en stang her med paljetter. Og her kan jeg se, at vi har lidt bankoplader. Ja. Ja, jeg kan jo se her, at det er jo ikke bare helt almindelige bankoplader. Det er bankoplader, hvor du ser nogle af de allerbedste numre, der kan støves op. Det er da utroligt. Det er klenoder, det her. Men jeg undrer mig lidt. Hvordan kan det da være, at hun vil gå til banko for at vinde et halvt svin, når hun har en gammel gris derhjemme. Men lad os bevæge os videre ind i dybet. Ja, så er vi fremme med den hemmelige dør. Så bliver det spændende at se, hvad der gemmer sig bag den her dør. Ja, det er helt sikkert herreværelse, vi er kommet ind i her. Og det er da dejligt at se, at en moderne mand kan trumfe igennem og stå fast på, at en rigtig mand har sgu sit eget værelse. Lad os gå indenfor. Ja, jeg tror, så måske det er husets soveværelse, vi er kommet ind i her. Og det vi så har herovre i hjørnet, det må være herre hjørnet, vi har her. Og som jeg kan se her på kontorbordet, der ligger der en bog, som omhandler Grundfos. Så det bærer tydeligt præg af, at
herren i huset interesserer sig meget for dansk erhvervsliv. Information og involvering, det er en stor del af hans liv. Så derfor læser han en del af den slags her. Ja, jeg var så ikke klar over, at Grundfos var begyndt at levere del til sexindustrien. Vi går videre. Som sagt, så er vores kendispar utrolig interesseret i sport. Lad os finde nogle remedier, som indikerer det her. Og der har jeg været utrolig heldig at finde et skab her, hvorpå der står sport. Så lad os kigge ind en gang. Det ser spændende ud. De her remedier bliver vist mere præg af en mere tilbagelænet form for sport. Vi er måske helt over i kategorien sofasport. Men jeg synes, vi skal hoppe videre til noget meget mere spændende og eksklusivt, nemlig husets wellnessafdeling. Vi er nu endelig nået til husets wellnessafdeling. Lad os gå ud og få og se ordentligt ind på oplevelsen. Som vi ser her, det lækre design for køkkenet er ført herud i wellnessafdelingen også. Fantastisk gedigen håndværk. Og vi kører både varm og kold vand også. Og herover har vores kendispar legnet nogle produkter op. Og jeg vil sige, at det her det er noget af det lækreste, der findes på markedet. Det er noget, vi gennemsnitsdanskere kun bruger til festligheder, men her er jeg ikke i tvivl om, at det bruger de her i dagligdagen. Der bliver ikke sparet på noget som helst. Lad os gå videre ind i wellnessafdelingen. Og vi... Hvad satan er det? Det var det. Nej, jeg har aldrig set noget lignende. Nej, helvede, hvad sker der? Fy for satan, så sluk dog. Vi er nu nået til vejs ende i denne ugens udgave af Kender du typen? Og vi vil runde af med en aller sidste afstemning. Hvem er ugens par? Det er nu jeg ser, der skal til tasterne.